Ja. Så er dagen kommet, hvor vi skal afsted til Tyskland. Og ham, der har været en af de rigtig stramme omkring afgangstider og det hele. Hvad er han? Ja, han er da selvfølgelig forsinket. Vi nu siger 2:33. Og vi skulle have været derude på adressen. Halv og klar til afgang. Så nu er den gået 4 minutter over. Det er bare en helt perfekt start på den her tur. Lige med lidt dårlige næver og stress. Det er skønt. Og jeg er lige ved at blive smasket ned af en bus. Nå, nu hørte jeg ikke, hvad Gip Persen sagde. 500 meter er jeg 10 minutter forsinket. Jeg kunne altså godt lige nu bare ville køre uden hjelm på. Jeg kunne altid køre uden hjelm her. Hun var ikke imponeret. Hvad? Hun var ikke imponeret. Prøv lige at komme herover til min og lige teste efter. Det tror jeg sgu ikke, jeg har fået gjort godt nok. Det er bare op. Hvad er det? Om du er akser? Nej. Og det var mig. Jamen, jeg så den godt. De var begge to fortsat lige ud. Du kan bare høre dækkene, mand. Så var der grus, så jeg turde ikke. Bare gør sådan der. Jeg er lige bag hænder.
bare så bumpet, mand. Når du bare kommer og lægge det dernede på siden. Ja. Det er sådan en god dødsfælde.